Hey, jeg står lige og laver en hel masse med Jaras her. Han er 2,5-årig grå schæfer, ikke? Og han er jo en rigtig pindehund. Eller har været rent faktisk. Og nu træner vi en hel masse andre ting. Og det her, det er bare... Vi har lavet rigtig mange øvelser nu her i dag, og det har været rigtig fedt. Og han er virkelig i mode nu her. Sådan en pind her, som har stor virkning, eller stor værdi for ham før. Vi laver også den her nej-øvelse, vores femte øvelse, ikke? Hvor at... jeg trykker på den. Jeg ved godt, jeg ikke må tage den. Men nu frister jeg ham, ikke? Det er en fristelse, ikke? Nej. Upsi. Der var bare lige ordet. Nej. Det ved jeg, ikke? Stille og roligt, ikke? Hvorfor fik han ikke godbyden med det samme? Nej, det gør han ikke, fordi at det er, at vi træner det i tre faser. Vi træner i indlæringen, og så træner vi stimuli, og så træner vi state of mind. Det vil sige hans sindstilstand. Så alle øvelser, vi laver, dem laver vi i tre forskellige faser. Og det betyder, at det er, at man ikke giver med det samme, som vi altid har lært. Så lige snart hunden den sætter sig, så kan han godbyde fandme, før den overhovedet næsten har sat røven i sæde. Nej, det gør vi ikke. Vi laver bare en chillehund, ikke? Vi vil gerne have, at de tuller og chiller, og det vil sige, så skal du også træne din hund i at være rolig. Nu tror jeg, du kan godt aflevere den der. Jeg har taget den i munden, jeg har spyttet den ud igen, og nu kan du godt aflevere den der fucking godbid, ikke? Guver dig ej! Fordi det er jo ikke det, der går ud på, lille skat. Fordi jeg har besluttet mig for, at det er, jeg vil godt sige, at have lov at sige nej til dig først. Nu går det ind og bliver så lidt sjovt, ikke? Kom nu. Nej. Så jeg var nødt til at sige nej hurtigt. Simpelthen fordi jeg så... Mens han havde den i flaben. Så tør du godt aflevere den der? Nej. Takket. Takket. Kom plads. Kom, dreng. Han er stadigvæk ikke våden, vel? Hold nu kæft, jeg kommer til at give forkert. Men lad os nu se. Sæt. Nej. Søger. Ah, du er godt skat. Godt, dreng. Og så kommer han jo hen, så skal han jo også have en godhed. Nej, gud skal han dig, vi skal da vente. Det er tålmodighed, det her jo. Det handler om tålmodighed. Så kan du ikke få den, når du siger, så kan du ikke få den. Nej, du kan få den, når det er, du trækker vejret ordentligt. Det er sindstilstand. Så begynder vi at arbejde med sindstilstand, og det er vores tredje fase, som vi har, ikke? Så er du sød lige og... Så får du den. Det lover jeg. Sådan det er. Værsgo, dreng. Godt skat. Nå, det var bare lidt hygge-pjattetræning nu her imellem noget af alt det træning, vi også laver. Så husk lige, at når I nu træner hund, ikke, så skal det også være sjovt, men vi skal vide, hvad det er, vi går og laver, og hvorfor vi laver det, vi laver, kan man sige. Og for os så er det sindssygt vigtigt, at det er, at det handler sgu ikke så meget om sæt, stå og dække og hoppe på højre øre og indkald, for det kommer helt af sig selv. I vores træning har vi faktisk overhovedet ikke noget, der hedder indkald, men det kommer helt af sig selv, fordi hunden synes, det er pisse sjovt at være sammen. Men for os er det vigtigt, at hunden egentlig får den her, og den får ro i sin egen sjæl, og den sindstilstand bare bliver chille, tulle. Jeg elsker, når hunden de tuller. Altså, jeg elsker simpelthen, når hunden de tuller sammen. Det vil sige, at de har tid til at leve livet. Det betyder ikke, at det er, at de ikke må løbe sammen og lege sammen og løbe efter hinanden, som hunden også gør. Selvfølgelig må de det. Jeg bare gerne have, at de lige lærer at kontrollere det selv. Det her... Tag den roligt, skal det ikke? Ja, kom, dreng. Sådan der. Det er jo ikke, fordi han ikke kan, vel? Det kan han jo godt. Sådan der. Og igen har han ikke fået den, vel? Den er her. Så skal jeg da bare kigge på dig. Ja, det skal du. Det var rigtig godt. Ej, hvor bliver det hyggeligt. Nu bliver det bare sådan noget pjatte-pjanke noget, ikke? Ja, det var godt. Sådan der. Hvor længe kan du vente på den? Og det er den måde, at det er, at vi trækker tålmodighed ind i hunden. Og det er rigtig fedt. Fordi tålmodighed er bare en mangelvare i livet, som livet er gået hen og blevet. Det har alle generationer sgu nok sagt. Ej, hvor gik det gik meget langsommere dengang, ikke? Sagde jeg også, da jeg var barn. Hold nu kæft, det gik langsommere nu, ikke? Og det var vores børn, de vil også sige, hold nu kæft, det gik langsomt nu, der hvor vi er nu.
Det vil de sige om 30 år, ikke? Sådan er det. Sådan er helt været. Sådan er processen jo. Pølser. Det er det der med pølsen. Kan I huske det der med pølser? Det er jo... Nå, pjat og pjank. Prøv at høre her, drenge og piger. Husk, at når vi træner, så skal det fandme også være hyggeligt. Det skal være sjovt, ikke? Du er godt, dreng. Så jeg vil bare sige god træning til jer andre derude.